Velkommen til. Mit navn er Merete Koksmark Andersen, og jeg har Blid Zoneterapi. Jeg har specialiseret mig i at behandle børn og babyer. I denne lille videoguide vil jeg vise dig, hvad du kan gøre, hvis du har et barn, der ofte er forkølet. Der er rigtig mange børn, når de starter i vuggestue, som oplever at blive oftere forkølet. Så her vil jeg vise dig, hvad kan du som forælder selv gøre. Starter med foden. Hvad kan du gøre? Hvad kan du trykke på under foden? Her har vi foden, og her har vi storetåen. Heroppe på tværs af storetåen, der er der ligesom sådan nogle rynker. Og selve de rynker, det er faktisk næsezonen, så den plejer at være meget nem at finde. Og der masserer du simpelthen hen over rynkerne på zonen her. Så får du godt fat i næsen. Næsen har jo også forbindelse ud til bihulerne. Og bihulerne, dem har vi siddende her på blommerne af tæerne. Så hver blomme er rigtig godt at få givet det en ordentlig tur. Ordentlig tur med blommerne her. Da vores lymfer jo også har noget forbindelse med vores immunforsvar og hvor stærkt det er, så vil det være en god idé at give lymferne en ordentlig omgang. Lymferne finder du simpelthen hernede i bunden mellem tæerne. Hernede i bunden. De kan altså godt være lidt ømme, men det er en god idé lige at massere hernede imellem tæerne. Og på forsiden er det, og de er sørme også helt nede i bunden mellem tæerne på bagsiden. Så giv de små lymfer en ordentlig omgang. Så hvis vi lige skal repetere det, så var det næsen, som var hen over storetåen. Det var blommerne på tæerne. Og så var det lymferne, der var her ned imellem tæerne, både på forsiden og på bagsiden. En anden ting, du kan gøre, nu låner vi lige dukken her, som kan være rigtig rart, det er jo, bihulerne sidder jo heroppe. Og der kan det faktisk være rigtig rart at massere det. At tage lidt mandelolie eller noget andet olie på fingrene, og så give en god massage af det her område. Jeg kan også vise dig det heroppe. Det er simpelthen her, hvor bihulerne sidder. Det kan være rigtig, rigtig rart, når vi er forkølet, lige at få masseret det her område. Så massage af bihulerne plus zonerne under fødderne. Så har du hjulpet dit barn rigtig godt på vej til at få styrket immunforsvaret og bekæmpet forkølelsen. Rigtig god fornøjelse.